Hallo så YouTube, og velkommen til en lille Tekkit update. Ja, det lyder meget rigtigt. Ja, vi har nemlig haft noget livestream kørende, hvor vi har spillet på Tekkit. Fordi der får vi meget mere lavet, og vi ved godt, at så tænker I sikkert, hvorfor laver I bare længere videoer? Det gør vi også nu. Vi kommer til at ligge på 20 minutter, måske lidt mere, i resten af de Tekkit-videoer, vi kommer til at lave. Den her, efter den her, skal lige siges. Så vi vil bare lige vise, hvad vi har fået lavet til dem, der ikke lige har fået det hele med. Herinde er der ikke sket så skide meget. Stadig det samme. Vi har fået opgraderet vores, hvad hedder de, collectors til MK1, ikke? Eller 2. MK1, ja. Jeg kan ikke huske det. Men nok det er det. Så lad os da komme udenfor. Som I højst synes, så der er ikke sket så meget herom heller, ikke? I skal komme med nogle idéer. Vi mangler idéer til, hvad vi skal lave. Eller vi har nogen, vi har lige skrevet nogen op i hvert fald. Men i hvert fald nogle idéer til, hvad vi skal lave. Hvad vi skal. Skal vi tage vores adventure ting på? Og så skal vi bare løbe ud og se, hvad det ellers er. Eller eller andet, jeg ved ikke. Godt. Vi har nogle ting, der er blevet lavet, som vi havde på vores ting. Vi skal en autofarm med melon. Og weed. Eller weed. Det skal vi have lavet. En EMC generator. Den er done. Så har vi jetpacks, vi vil meget godt vise jer, hvordan man laver jetpack, det er slet ikke det. Men vi bruger ikke jetpacks til at flyve med, det vil vi i hvert fald ikke bruge, vi vil bruge ringe. Det er meget nemmere. Worldanger. Vi har vores suit på os. Nemlig. Og Worldanger har vi heller ikke fået endnu, det kommer også. Det har vi lavet sådan et system, så det kan gå on og off. Strøm til Crowley. I stedet for at vi har, hvad hedder det, Steam Engines. Og så skal vi have lavet high solar panels. Og det kommer nok til at tage lidt tid. Ja. Vores kæmpe projekt, som I kan se, det er done. Hvis I følger med på livestreamen, så kunne I også se, at det var, at det er blevet færdigt. På grund af, for det første har I fået det her hus herovre, som I højst sikkert nok har set. Men det, hvad I nok ikke har set, det er det her hus. Og det her hus, det er faktisk vores power station. Vi har lavet alt. Vi har minet alt materialen til det, vi har ikke spawnet noget, vi har ikke brugt noget som helst hjælp til det, vi har selv gjort det, og er faktisk stolte over det. Det er vi faktisk. Det er faktisk utroligt nok, så den, altså det er jo nemt nok at mine, det er jo med en, hvad hedder det, en kataklysme, så bare fart fremad, ikke? Men det er fandme alligevel, det har kostet hårdt på kræfterne, må man sige. Og så har vi fået, som I sikkert nok kan se, så har vi fået det her armor på. Og jeg har for eksempel en diamond drill og en rip mad og pickaxe, så det er en dark metal sword, hedder det, ja. Og I tænker sikkert nok, hvor dalen er den kommet fra? Jo, hvis I var følt med i vores livestream, så var den her lille dims kommet ind, vores EMC generator. Og vi får faktisk hele vejen ned i nether for at se, om vi kunne bare finde, hvor mange fandt vi. 10 nether, blaze rods eller sådan noget. Nej, jeg tror faktisk, vi fandt flere. Fandt vi flere? Jamen, det gør vel lige meget. Ja, i hvert fald, I kan se her, vi har i hvert fald en del red matter nu. Og den kører bare. så det er i hvert fald den måde, vi får ting på nu. Bare lige sådan, så I ved det. Så har vi faktisk ikke så meget, har vi det? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, er huset egentlig blevet vist? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er jo bare med projekttables til vores projekt derude. Som kommer til at være, hvad hedder det, næste gang. Ja, solarpanels, det bliver næste gang. Ja. Så vi også har fundet ud af, hvorfor solarpanels de skal stå her, når vi skal lave sådan en smart fancy. Vi har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad der skal være der og dernede under. Og her der står vores til vores Crowley, og vores Crowley den kører ikke lige nu, fordi vi sætter den først til at køre, når den kører på strøm. Ja, præcis. Og vi har faktisk fundet ud af, at når den kommer til at køre, så ender den nede i vores hule dernede, hvor vi leger med kataklysmen. Så der kommer til at være vand ud over det hele den her. Det skal nok ende godt. Ja, det skal nok blive sjovt. Nu skal jeg lige se. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Men i hvert fald, til næste gang, så tag lige og skriv ned i kommentarerne, hvad I godt kunne tænke jer, at vi begyndte på. Så venter vi med at lave noget som helst her, indtil at vi har fået svar fra jer. Ja, lige så kan jeg sige det på den måde, fordi jo. Så smækker jeg den her video op, og så venter vi. Så vi kommer til at lave længere videoer. Ja, det gør vi. Generelt i det hele, tror jeg faktisk.
Generelt kommer vi til at lave længere video. Ja. Vi stopper nok højst synligt med de 15 minutter og går ned til 14. ja, det bliver så længere. Det kan man godt høre på hjemme, Thomas. Ej, men vi vil i hvert fald komme til at lave længere videoer. Men vi ses i hvert fald til næste gang, hvis vi laver noget Tag It, eller vi laver noget Left 4 Dead, eller vi laver noget Far Cry. Vi ved ikke, hvad der kommer næste gang. Nej. Vi har faktisk spurgt inde på vores Facebook til dem, der følger med, hvad I godt kunne tænke jer at se ellers. Mm-hmm. Så der er faktisk nogen, der har været inde og skrive. Der er blevet skrevet 4 spil, tror jeg nok, eller sådan noget. Ja, 4, 3 eller 4 spil. Husk at hoppe ind og like vores Facebook. Ja, hvis I gør hvis I går derind, så kan I i hvert fald få skrevet, hvad vi skal spille. Vi prøver på at finde et ekstra spil lige her for tiden. Så skynd jer den og giv jeres mening. Det er præcis. Vi ses næste gang, og håber virkelig, at I lige har nydt vores lille update i Tag It. Vi ses. Hej hej. Hej.